Vi var 9-10 stykker samlet, abelser og busser for at fange alle sangene. Klokken var ikke mange, og vi var helt ramte. Vi skal have en plan, vi må tage sammen. Vi var 9-10 stykker samlet, abelser og busser for at fange alle sangene. Klokken var ikke mange, og vi var helt ramte. Vi skal have en plan, vi må tage sammen. Vi skal have en plan, for det er torsdag aften, og klokken er ikke så mange. Der må være et sted vi kan tage hen for at ligge hjem. Jeg bliver hele dagen under Milan, vipper ud og fyrer det med min squad, yeah. På fang helt busset, siger han har en plan, men først skal han lige hurtigt dig din dame. Vi ringer rundt for at høre hvad for der sker. De siger de er på Sankt Hans og chiller, ja. Vi kommer alle sammen, nu er vi mange flere. Før var vi 10, nu er vi 20, ja. Vi var 10 stykker sammen,